Kan vi ikke lige få en skål? Da du åbnede, så var der 100 møl. Hallo? Skål! Skål, skål! God tur! Skål! Jeg skal være parat, så. Det er sgu da ikke modellen, du skal filme, det er også. Tag nu noget tøj på igen. Det står der at filme nøgen. Det er min fadel, du har i hånden. Ja. Så kom lige tilbage med den, tak. Så er holdet ved at være samlet her på sidste flyvetur. Nu er vi samlet. Du er stadig nøgen. Hvorfor er du det? Hvad med Kåre? Eller med Morten? Jeg håber, han løber Morten. Han har ikke... Nå, jeg ved ikke. Vi har Kåre med. Vi har hr. Dallager, Tranholm, Kåre og Pontoppidan. Og det helt utrolige er, selv 2 svenskere, der kun er halvstive, har vi også med. Ørjan! Han bliver rigtig filmfotograf. Ørjan! Jeg ser så danske bøssesvig. Det er bare forordet. Der bliver meldt hårdt ud. Så har vi den. Fordi du er på neutral ground. Du kommer på YouTube, min ven. YouTube? Det er bøssemusik, det er jo. Så skal vi... Ja, det er med det. Ja, men du når det. Så langt er det heller ikke for sikkerhedskontrollen. Nej. Jeg kan godt lige vente på dig, hvis det er. Så gaten kører. Okay, men gaten kører, ikke? Og så er vi vel ankommet til Kirkenes. Fortsat uden bagage og stænger, men bussen er kommet, og han er identificeret. Alt er vel. Jes har fået sin smukke hat på. Anders har fået sin grimme loop-jakke på. Der bliver filmet. Vi har også fået klager her på sms. Ja, det er det også. Den underviser stamkylden. Vi søger kigge på så. Så må det være Kåre, der skal synge. Ja, Kåre synger frem. Nej, den der... Hvad fanden er den der svenske sang? Nå, jo, i min jyllensko. Ja, det er noget. Det eneste, jeg kender i svenske sang, er den bøssesange. Den går i mine gyldne sko. Man kan godt høre, at der er til kaffegilde i Sverige. Jamen, okay, Findes der ikke også en svensk fiskesang? Det er noget med... Tag med ud, det er det, Jan Ronell altid hører. Hvad fanden er det? Jan Ronell, det er et meget godt eksempel. Kom nu, du er så smart. Det er kolonierhusene og kolonierkvarteret. Det er mindene, der har det. Altså, der er bilen op til salg. De hjælper det med garagen. Jeg kan love dig for, at der bor mennesker dernede. Du. Det er deres garager. Nej, det er det sgu ikke. Det er bopæl, du. Der bor
at bade på, der gør. Og det gør der også til vinter, du. Altså han er dernede med lagene og vodkaen og så løber det af sig. Olien og der Børnebiler og alting er på det. Det er luksuskvarteret. Der har de fjordudsigt. Det er Strandvejen. Men der er ikke nogen elevator. Det var de kører, du blev færdig med det. Derinde, det er arbejderne. Der ligger en masse butikker derinde. Det er bare... Og det er se. Bare gamle container. Det er jo Slaraffenland. Kina og Handelsbordet Festival. Så holder de biler. Det var lige der. Det ligger lige her. Ja. Så her kan den ældre dame. Ja, sikkert. Og så har vi Meridian Hotel heroppe. Ja, det er der forretningscenter, der ligger her. Lige her. Ja. Det er Harrods. Derinde, det er Harrods. Det kan I sgu da se, det står på skiltet. Harrods står der. Dr. Monta og Olivia John Der har, ja, det er dem, der står bag. Som tælerbutikker, tøjbutikker. Jeg har skålet med i år. Det er godt. Kom med et par med. Ej, jeg har kun et par med, men jeg har snor i. The rest of the team, where are they? Are they not in the hotel? The rest? Airport? Ja. All three? På banen, der var vi gode. Okay. Da jeg skulle skynde mig i bad, fordi der var hvor mange milliarder lys på min krop. Morten påstår, at han ikke kunne se min krop. Det lignede sådan en Disney-tegn. About 18 kilos. And the watch today, Så plejer vi yes, at lave en CD 40 pounds. A little bit more, about 20. hver. Og så er der en af os, der koordinerer det og samler alle de CD'er ind. Which Og så er vi lige ved at være ved afgang her. Der er vores fine helikopter. Og vi er ved at være klar til det store gruppefoto. Jeg er så høj. Hos dig, Bo. En med dig. Vi sidder skide godt i år. Det er fra da jeg gik til jagt. Og jeg er glad for, at jeg sidder ved nødudgangen. Hvad siger du, Morten? Lidt på, jeg skal Jeg skal skifte line og sådan noget. Skal du skifte line? Ja, det her.